hvis jeg starter en video, så rest på dig, så bliver det bare sur. Er vi gået i gang, så det så? Introen. Velkommen til Game Toast episode, jeg ved ikke, hvad nummer det er faktisk, men hvis man ser det her på YouTube... 200! Så... Det er jubilæumsepisode. Nej, det er sådan lige før 40 eller et eller andet. Okay. Hvis man ser det her på YouTube, så hedder det nok Game Toast spiller et eller andet, det ved jeg ikke. Vi sidder bare og spiller Days Gone og snakker. Episode 200. Episode 200 af... 200 dage med Game Toast. Episode 200 af Days Gone med Game Toast. Ja. Men vi har haft en lang produktionsdag i dag. Ja. Noget mandefald. Ja, der har virkelig været mandefald. Rest in peace, Lasse. Jeg håber, vi ser ham igen. Jeg ved det ikke. Du skal huske at sige, hvem det er. Og, fordi Lasse er her ikke, men det er mig, Nikolaj, der takker. Og med mig har jeg... Mathias. Og... Kaja. Fedt. Det er the dream team of the new guys. Og vi skal sige, at vi får en hemmelig gæst senere. En hemmelig gæst. Og det er ikke Jackie Chan. Jeg har faktisk forsøgt at få ham med. Jeg har virkelig, virkelig forsøgt at få ham med. Det er sjovt. Jeg har virkelig forsøgt at sørge for, at han ikke kom med. Ah, det er der, det går op i en højere enhed. Ja, jeg har virkelig... Jeg har skrevet en masse mails til ham, bare sagt, hvis du hører fra en eller anden idiot, der hedder Allan eller Nikolaj, så ja, lad være at sige ja til noget fra os. Men lad os høre fra en, der sjældent får lov til at snakke. Kaja, har du lyst til at fortælle os lidt, hvad du sådan går og spiller lidt for tiden? Ikke Days Gone i hvert fald. Ej, jeg har begyndt at spille House Flipper. Ved I, hvad det er? Nej. Nej, det kan jeg ikke. Det er sådan et spil, hvor man køber et hus, der er komplet smadret, og så skal man gå og male nogle vægge, og man skal rydde op, og man skal vælte murer ned, og så skal man prøve at sælge det til største profit. Wow, hvor lyder Kaja. Det bare mega fedt. Kaja har seriøst den fedeste spilsmag. Jeg elsker bare at snakke om spil med Kaja, mand. Det er virkelig, virkelig mærkeligt. Okay, men jeg gætter på det Steam... AAA-spil. Ikke AAA-spil, men det er på Steam, og der kommer bare sådan en DLC, hvor der også er haver med lige om lidt. Okay. Ja. Ja, det kan jeg godt se. Jamen, nu er jeg hooked. Du er hooked på haver? Jeg er virkelig hooked på haver. Nå, men det er fedt. Hvad er det Fleming med det spil? Hvad er det ved det spil, der gør det sådan virkelig godt, Kaj? Jamen, jeg havde ikke regnet med selv, det var godt, men nu havde jeg set så meget om det, så tænkte jeg, at det var også på tide, at jeg tog det og gav det en chance. Og det er bare sådan helt vildt sendagtigt. Det der med at gå og male væg og sådan noget, det var vildt. Det var på tide, siger du. Men det er vigtigt, at man prøver alle spil i hele verden, men jeg skal starte afsted. Okay. Jeg tror, mens vi sidder og snakker, så vil jeg prøve at køre til de historical markers og få noget collectibles. Det er jo, ja, Nikolaj spiller rent faktisk Days Gone, imens vi sidder og gør det her. Det er ikke bare noget, vi har lagt ind over, så I kan se, hvor dårlig han er. Vi tænkte, at det skulle... Nu skulle vi virkelig fremstille ham, fordi i vores anmeldelser, der klipper vi altid, så det ser ud, som om han godt kan finde ud af at spille. Men han er faktisk lidt ligesom Johannes. Han har ingen idé om, hvad han laver. Johannes har ikke nogen idé om, hvad han laver. Har I nogensinde set Johannes spille et first-person skydespil? Det ser helt fucked. Altså, jeg har set ham skyde en hel masse forbi, når han spiller. Ja, så, jamen, når han for eksempel har sådan spillet Battlefield, det er virkelig bare sådan... Der, jeg ved ikke, om jeg har set de der YouTube-kontroverser med, at spilleranmeldere kan ikke finde ud af at spille spil. Det er Johannes beviset på, vi ikke kan. Jeg har faktisk aldrig misset et skud i et first person spil. Og så skulle man aldrig spillet nogen. Skal ikke lige se vores dreams video så. Nej. Jeg tænker også nu vi lige. Der er ikke noget der vel. Lige gjort det. Nico, du har lige anmeldt Days Gone. Hvad fanden er det du godt kan lide ved det, fordi det ser jo altså når man bare kigger på det så ligner det jo I don't know, Dirt Rally. Det rammer sådan en trifecta af ting, jeg virkelig godt kan lide. Jeg ved ikke, om det rigtigt er en trifecta, men hvad er en trifecta? Det rammer tre områder, som jeg virkelig godt kan lide. Det er en spændende verden og en fed verdensbygning. Og renovering af huse. Og ikke, der er ikke så meget, desværre ikke så meget renovering af huse. Jeg vil virkelig gerne kunne male noget og sætte nogle vægge op. Eller og der er virkelig mange ødelagte huse i det, ikke? Altså, ja, det er virkelig, de trænger virkelig der til er det. Der er en oplagt mulighed for et crossover her, vil jeg mene. Med en beta DLC. Det er fantastisk. Ved du hvad, vi får Ben Studios on the phone, og så kan vi ringe til dem og fortælle dem, hvad det er. Det er en million idé. Hvad det? Ja, the crossover. The crossover of dreams. Bare lige for at afbryde dig og snakke om noget helt andet, så kommer vi altså, det er jo virkelig blevet en ting, det der med at lave de der Sims-spil. Altså, jeg kan rigtig godt lide Animal Crossing og Sims og hvad fanden det ellers er, sådan nogle Sims-agtige spil. Men der er godt nok mange indie-udgivere, som lige pludselig laver sådan noget, lidt ligesom det, du snakker om der. Og det er både fedt, men det er også sådan, jeg tror, det bliver en dille, og så tror jeg, det dør fuldstændig vanvittigt hårdt, og så bliver det bare hardcore action. Jeg tror, jeg hørte forkert, da du sagde Animal Crossing, hvor sendt har du ikke, der er tulips, du skal op i, der er alle mulige regnskaber, du har en by, du skal styre og sådan noget, det er jo mega stressende med. Men, tænk på, at vi spiller de her spil på forskellige måder, du micromanager alting for at få det bedste ud af det. Jeg er så klar på det hele, og Mathias han chiller for vildt. Jeg spiller det engang, måske hver halve år og sådan noget, så har jeg en hyggelig dag med at bare fjerne de der...
tulips og... Gå og fjerne ukrudt og sådan noget. Ja, fjerne ukrudt. Jeg ved ikke, hvad Animal Crossing... Altså, det her eksploderer. Har du spillet Animal Crossing? Nej, det er ikke det, vi skal snakke om, vel? Nå, okay. Okay, så hvad er det, der gør Days Gone rigtig godt? Jeg synes, det rammer sådan en Men jeg vil gerne have lov til at sige det. Selv. Nej, men jeg prøver at svare på spørgsmålet, mand. Hvad for et spørgsmål? Du stiller spørgsmålet. Der er ikke nogen, der gider at snakke om Days Gone. Mathias. Sorry, når Johannes ikke er her, så bliver jeg nødt til at tage den rolle. Når jeg ikke bliver mobbet, så vil jeg være mobberen. Det er okay, det er meget, er det sådan noget, der kun sker, når du får en tændt mikrofon stukket i ansigtet? Yes. Det er sådan lidt underligt. Ja. Det tager noget frem i dig. Jamen, det er fordi, jeg lige fundet solbriller, så jeg tænker, nu skal jeg... Jeg er sikker cool. på, at det var en ny solbrille. Nu der kommer nogle zombier. Eller undskyld, freakers, som det hedder i det her spil. Det er lidt åndssvagt, men de er ikke helt zombies, vel? Altså, der er lidt forskel. Jeg ved ikke, jeg synes, jeg har hørt nogle af dem sådan grund sådan at sige nogle ting sådan under deres... Alt deres blad og rallen og sådan noget. Så får de sagt... sådan et eller andet. Gotta get groceries. I gotta pick up my kids. Jeg gider ikke det der med banko og konfekt. jeg gider ikke at micromanage mit... åndssvagt Animal Crossing-spil. Jeg vil bare slappe af. Arr, sådan noget. Nej, men det, jeg vil bare gerne sige, hvad er de der tre ting, som jeg synes, det gør rigtig ja, godt. Ja, undskyld. det rammer noget fint, en fin hovedperson med en masse hvad hedder det, personlighed, og masser af replikker, han siger undervejs, som skaber dybde og indlevelse for mig. Det har en verden, som også skaber dybde og indlevelse for mig. Der sker en masse spændende ting, man ved ikke rigtig, hvad der sker, når man runder et hjørne. Der er en masse... mindre historiefortælling, som ikke ligesom sådan nogle, hvad hedder det, audio logs og alt muligt for ting, men mere ligesom de der... Dark Souls? Måske Dark Souls. Jeg er ikke så god på Dark Souls. Pas på, hvad du siger, så Peter ikke lige pludselig kommer hvis du siger Dark Souls 3 gange, så prøver Peter Burns op bag en. Det er meget Dark Souls, spooky. Dark Souls. Men lidt ligesom det her, at der er tydeligvis sket et eller andet her, og der er ikke nogen forklaring på, hvad det er, udover at nede i de her... man kan jo et, man er jo biker, så man kan ødelægge alle de her. Ej, hvor tavligt. Det giver ingen mening. Hvorfor hænger det sammen, at han er biker? Fordi man er sådan en badass, der ikke følger reglerne. Altså. Du føler, at du ligesom, du ved... Generaliserer alle ja, biker? Ja, lidt. Ja. Altså, jeg er en biker. Fordi du er fra Herning, eller fordi du er fra Bornholm? Jeg ved ikke. Nej, jeg er ikke nogen biker. Hvis det ikke kan, jeg er fra Bornholm. den tredje ting er... jeg ved faktisk ikke, hvad den tredje ting er. Så, du kunne renovere huse, ikke? man desværre ikke kan renovere hus. Det, okay, så det kan du godt lide ved, at man ikke kan. Nej, jeg mangler lidt den tredje ting, tror jeg. Og det er også lidt det, der er... Okay, der er to ting, du godt kan lide ved Days Gone. Ja, der er mange ting, men det er sådan, for at finde en trifecta, så ved jeg ikke lige, hvad det tredje skal være lige nu. Jeg kan mærke, at jeg lige bliver mundlam. Ja, okay, det er også okay, Nicolai. Men har det kommet noget lyd? Ja, lyddesignet er også rigtig godt. Men den pointe, jeg ville hen til, det er, at det også er lidt... rammesættende for det her spil, at det er lige ved og næsten rigtig langt hen ad vejen. Jeg debatterede i dag, hvad stjerner jeg skulle give det, og er stadigvæk ikke helt sådan, jeg vil rigtig gerne give det perfekt score, men det er det bare ikke. Det er et spil, jeg kan identificere, altså jeg kan se på mig selv, det er et spil, jeg virkelig godt kan lide, men som jeg kan også godt se. Meget dig-agtigt. Som ja, 100%. Med et scruffy skæg, og så min kasket omvendt, ligesom de kan, ikke? Folk kan ikke se dig lige nu. Nicolai. Nej, men de kan ikke. Men Nikolaj flippede sin kasket. og det er det. Det er sådan lidt lige videre næsten. Så derfor kan der for alle de gode ting, er der for alle de gode ting, er der også, knap så gode ting. Fortsæt du den der rap freestyle ting? Yeah, baby. Ja, yeah, nice. Det ser cool ud. Altså, I kan jo ikke se ham lige nu, men jeg kan sige, at han laver nogle helt vilde moves. Jeg danser. Det er utroligt, at jeg kan danse og spille med en PS4-controller. Ja, men du kan det hele, når du først vender den kasket om. Altså, umiddelbart, så synes jeg også, altså, fordi det ligner jo et AAA-spil. Når man kigger på det, det ser jo fantastisk flot ud. Men der er bare, altså, nu, jeg har haft en lille smule tid med spillet selv. Jeg har virkelig oplevet mange bugs i min meget korte tid med spillet. Og så er jeg blevet lidt turned off på, særligt, altså, du sagde før, at du godt kunne lide... dialogen. Nej, jeg kan godt lide... Ja. Det er lidt et problem, at dialogen er ikke sådan super godt skrevet langt hen ad vejen, men jeg synes, Deacon er godt skrevet, hovedpersonen, og han er også rigtig godt spillet. Men det der med, at han hele tiden taler med sig selv, og er sådan lidt, kan du gå fast? Kan du finde som gas? Og det er bare sådan, altså, der er ingen opfølgning på det. Han lyder som sådan en skizofren idiot, og så når han er i cutscene, så er han bare sådan mega afklaret og cool. Og det har jeg vildt svært ved at forstå, fordi der er ikke sådan... Altså, han er ikke... Det synes jeg ikke... Jeg synes, det er meget modstridende, den måde, han er på, når du er ude i omgivelserne af at spille, og den måde, han opfører sig på i cutscenes. Det er ligesom to forskellige karakterer for okay. mig. Jeg er længere ind i spillet, end dig i kortet, fordi det synes jeg helt sikkert giver mening. Okay. Jeg synes, det passer skide godt sammen, og det er en del af det, der også skaber den her indlevelse for mig, det er, at han virker som en hel figur.
Og jeg tror også, de har lavet mange reshoots og mange genoptagelser med ham, skrevet noget dialog om sådan ja. Ting, fordi han er en virkelig, virkelig fed og tiltalende figur, synes jeg. Og specielt det her med, at hvis du er ude og klæder nogle freakers, som det jo så hedder, så vil han lyder ukomfortabel i situationerne. Han er ikke bare sådan overly cool, hvilket bare gør, at det bliver mere intenst. Ja, okay. Mere virkeligt på en eller anden måde. Og i cutscenes er han også sådan, han er ikke overly over the top cool, og han har ikke styr på alting. Han er jo bare sådan lidt gung-ho, og figurerne træffer dårlige beslutninger. Og det kan jeg virkelig godt lide, at et spil også, altså, der er jo ikke nogen grund til, at vi kun har helte. Vi må godt have helte og have dårlige beslutninger. Selvfølgelig, selvfølgelig. Når du siger dårlige beslutninger, mener du så sådan noget sådan horrorfilm dårlige beslutninger? Nej, onde. Altså bare onde. Så de moralske, tvivlsomme beslutninger. Okay. Jamen, og ikke sådan bare dumme beslutninger. Men jeg tænker, at vi skal have, nu er det ved at være noget tid, som Kaja har sagt noget, så Kaja, 1-10. 7, Nikolaj. Okay. Okay, jamen det tror jeg også er den gængse. Jamen jeg mener ikke, altså du, okay, jeg vil bare et tal, men det er lige meget. Jeg ville lave sådan en tryllekunstvogn, hvis jeg skulle sige tal, så kunne jeg have gættet, hvad det var for tal. Det er fint, 7. Kunne du have gættet, okay. Men Mathias, hvad går du og spiller så? For nu, jeg har jo tydeligvis spillet en hel masse Days Gone. Jamen, hvad fanden har jeg spillet? Jeg har faktisk kastet mig over. Jeg er kommet ind i lidt sådan en periode lige nu, hvor jeg har meget, meget svært ved at kapere og skulle spille sådan noget som Days Gone, fordi det er meget historiedrevet, og jeg kan simpelthen ikke fokusere. Jeg har virkelig brug for bare at have en eller anden serie kørende, og hvis jeg så skal spille noget, så skal det være noget på min Switch, som jeg kan sidde og hygge med. Jeg kunne ikke engang overkomme Mortal Kombat, fordi der skal man lære en hel masse ting. Så det var på din Switch. Ja, men jeg har ikke fået spillet så meget, fordi det er bare så svært, og jeg er virkelig bare sådan, jeg kan ikke overskue at skulle til at lære det igen. Ja. Så jeg har spillet, jeg klarede Smash Bros. Endelig, storydelen. Hold da. Det var på tide. Ja. Den er meget langt. Har du klaret det? Okay. Ja, det er da lang tid siden. Okay. Altså, Kaja, hun klarer jo alt, hun rører ved. Når du først går i gang, så kører du bare sådan et langt maraton, ikke? Hvem mindre det er lortespil, så starter jeg bare på nyt. Okay. Du synes, du gør Smash Bros. Storydelen, den var overraskende lang. Det var lidt af langt trukket. Det var så, man troede, den var slut, og det var perfekt. Og så sagde de lige, nå jo, der er også lige det her univers. Og det var præcis. Ja, det var lidt lame. Ja, det var lidt crazy. Det sådan, efter 10 timer, så tænker jeg, okay, nu er det fint. Og så var der 10 timer mere, og det var sådan, okay, det blev bare lidt for meget. Spiller du det primært i håndholdt? Jeg spiller kun håndholdt, stort set. Men jeg kan rigtig godt. Så bliver hurtigt sådan en håndholdt konsol. Jeg bruger den kun som håndholdt. Jeg spiller aldrig på TV. Altså, for mig er det en håndholdt konsol. Der er jeg nok meget modsat. Er du det? Okay. Ja. Jeg spiller næsten kun på TV. Nå, vildt nok. Altså, men det er fordi, så kan Amalie, hvis hun gerne vil se RuPaul, for eksempel, som du også ser, så er det bare lidt crazy med mikrofonen, at jeg sidder sådan og kører den. Bare angriber mig. Jeg sidder og prøver at køre den imellem Kaja, og det er svært, hver gang hun griner, så skal jeg lige fange det. Pis, okay, der kommer her, her om natten, nu spiller vi jo Days Gone samtidig, men her om natten, der bliver Days Gone enormt creepy. Det er svært. Ja, vi spiller om natten, skal vi måske sige. Mathias, du var Mr. Witty i dag. Ja, virkelig irriterende. Hvad hedder det? Det er ikke så tydeligt her, når vi sidder og snakker henover det, og vi ikke har hovedtelefoner på, eller whatever. Det er enormt intenst. Lyddesignet er virkelig godt, og det bliver vildt uhyggeligt. Ja, der er mange af de der freakers, der kommer ud om natten. Ja. Men jeg vil lige ja, runde den af. Runde af. Yoshi's Crafted World er næsten igennem. Og det ved jeg, du også lige har klaret for nylig, Kaja. Ja. Og Tanja gav det 5 ud af 5, ikke? Ja, det tror jeg også, jeg vil give det. Hvad vil du? Altså, jeg synes, det er fantastisk, men jeg synes, det er lidt sådan, at de har stjålet Infinity War. Plottet. Ja, det er rigtigt med de her gems, der har jeg faktisk ikke tænkt på. Ja, det Nintendo har tyvstjålet det. Ja, det. Så hvad vil du sige? 4 stjerner, eller hvad? Fordi det, på grund af Avengers. Altså, jeg synes, det var et fedt spil, men for mig er det nok en 4. Altså, det er virkelig, virkelig godt spil. Men det var også lidt, du ved, hvor man tænker, kunne ikke være lidt originale med deres historie, ikke? Med deres historie i Yoshi-spil her, okay. Ej, men det er fint. Det var sjovt. Altså, jeg synes, jeg har spillet alle de der Yoshi-spil, og jeg ved ikke, har I spillet alle Yoshi-spillene? Nej, overhovedet ikke. På ingen måde. Nå, okay. Men de minder alle sammen ufattelig meget om hinanden. Den her, det er den første, hvor der sker lidt. Den minder også meget om de andre, men der er noget rigtig fedt level designer, masse sjove, sådan underlige baner, så spiller du sådan en kæmpe dinosaur, eller en båd, hvor du skal spille sådan nogle minispil og sådan noget. Det gør det, der er meget afveksling, og det gør det faktisk ret sjovt. Og så er det bare sjovt at kigge på, fordi alle banerne er så unikke. Det er pissegodt spil. Det skal alle tage at spille. Jeg har et spørgsmål til spillet, Nikolaj. Ja. Så der er alt det her med, at du siger, at det er meget intuitivt med, at de reagerer på environmentet og sådan noget.
Men hvorfor reagerede den der zombie ikke på, at det larmede med et skud? At det virker sådan lidt plosset. Hvis du stod og nakkede hans makker ved siden af jer, det hørte den overhovedet ikke. Det her spils stealth-system lader efterlade dig med en lyst til mere. Altså, det... Men er det et svar på mit spørgsmål? Jamen det, fordi stealth-systemet er elendigt. Okay, super. De reagerer okay på lyd, og man kan hurtigt ende i noget værre rod med en masse zombier. Eller freakers, undskyld. Men det er sådan lidt, prøv at se, ham der, han hører mig overhovedet ikke. Men du stod med sådan en kæmpe gun før, og bare voldsmadrede den anden zombie, eller freakers. Men hvis der var en horde i nærheden, så ville de nok rimelig sikkert lige finde dig. Det spillet bygger meget på det der med, det er urealistisk. At de dyr, der ligesom, hvis nogen går en retning, så går de mange af dem også den retning. Så som lemmings. Som lemmings, ja. Ja. Det er faktisk også et rip-off, vi har at gøre med. Ja. Altså, jeg vil også sige, at jeg prøvede at stige af motorcyklen og dræbe nogle folk for ligesom at tiltrække nogle flere fjender, men... Vi snakker stadig spillet. Lo and behold, ja. Jeg har ikke en motorcykel i virkelig liv. Ja, det er det, der var urealistisk ved det. Ja. Nej, men ja, det er rigtigt, AI'en er lidt skød i dagens gården, vil jeg sige. Man kan acceptere den med hvad hedder det, monstrene, freakerne, men det er specielt slemt med mennesker. Ja. Bare sådan sidder de her buske her. Ja, så hører de ingenting. Ingen, der kan se. Jeg så sådan et klip ved, eller på YouTube, hvor der var en, der sad ved sådan et sted med en masse af de der... i de der fået, hvad fanden hedder det, sådan nogle hazmat suits, og bare sad og kastede sten på dem. Og det var bare så sjovt at se den reaktion, fordi han bare blev ved med at kaste sten i hovedet på dem, og de sådan, something just moved. Something's over there. I don't know what that was. Bare sådan lidt, og så går de bare sådan lidt rundt, og så sådan, probably nothing. Bare sådan lidt, den magiske busk, der kaster sten på dem, det accepterede de bare fuldstændig. Det virkede ret. Det er Skyrim-komplekset. Ja, fuldstændig. Yeah. Jeg tænkte, by the way, vi havde en hemmelig gæst i dag, og nu er det vel næsten ved at være tid til, at vi skal bringe ham ind. Skal jeg gå ud og hente ham? Ja, det synes jeg faktisk, du skal. Så Kaja overtager. Så lad os se, hvor... Okay, udfordringen her, hvor galt kan det gå på 2 minutter, når Kaja forsøger at overtage et zombiespil? Jeg tror lige, at lave et safe game. Det gjorde jeg også, da Johannes han skulle spille Red Dead Redemption i min... Ja, fordi han er dårlig til at spille, er det rigtigt? Nej, fordi han prøvede at slå hesten ihjel med vilje. Altså, nå, okay. Johannes, han synes også, Red Dead var et dårligt spil, fordi han kunne finde ud af at styre det. Ja, det er jo meget det, han... Men det, er det ikke bare sådan, at alle hans anmeldelser, hvis det ikke er et point-and-click-spil, så er det bare sådan 2 stjerner, jeg kan ikke finde ud af at styre det? Nej, altså, hvis han skulle have anmeldt Red Dead Redemption, så havde han nok haft en anden indstilling. Det mener, okay. Han lige sådan skal være lidt provokerende i sine udtalelser. Vi kan også se nogle af problemerne med spillet her. I lagde mærke til frameraten. Ja, men det vil jeg så sige, at jeg spiller så også på en pro, men det har jeg ikke haft nogen problemer med framerate. Vi skal lige være et sted, hvor der ikke er nogen, åbenbart, hvor jeg kan få lov til at... Ja, okay. Jeg er ked af, at jeg ikke lige pegede mikrofonen op på kameraet, som brækkede sig. Okay, jeg får lov til at gøre det. Sådan her må man, okay. Vi lader Kaja prøve nu. Eller hvad? Ja. Godt. Jeg overrider bare lige et safe game. Altså, ligesom, du kan ikke, det gør ikke noget at bruge alt mine arme. Du kan ikke fuck det op. Okay, Kaja, overtage lige Nikolajs mikrofon her. Jamen, det er federe, så har jeg min egen mikrofon. Okay. Så Kaja, lad os høre din første indtryk i spillet. Du kan, okay. Fuck. Med det samme. Det gik satan stærkt. Det var da helt sindssygt. Hvad laver du? Tag mikrofonen ud af hylsen, og så spiller jeg videre igen. Okay, Kaja, kom tilbage. Okay, det var det. Kaja nåede ikke at fuck ned op, men til gengæld så... Brugte hun alle mine skud. Ja, og det er jo et survival-spil der, så det var lidt ærgerligt. Uanset hvad, lad os sige velkommen. Nu kommer det store øjeblik. Vi har Preben Christensen i studiet. Preben, hvordan går det med den nye linje 3 show? Kommer det eller hvad? Jeg har også spørgsmål. Jeg har opfølgende spørgsmål. Jeg må ikke udtale mig. Okay. Hvad med det næste Shrek? Lægger du også stemme til Shrek i den, eller? Jeg må stadig ikke udtale mig, desværre. Nej. Det er fandme... Det var hvordan føles det? Eller hvordan var det at lægge stemme til Aladdins genie, efter at Robin Williams nu havde gjort så godt et arbejde? Det må jeg heller ikke udtale mig om. 10 år gammel eller sådan noget. Åh nej, crap. Jeg var slet ikke født dengang. Skal du tænke på? Skal vi ikke sige... Nu skal jeg selv holde den der. Jeg tænker, du skal holde den selv. Så kører vi i løbet herovre. Skal vi ikke sige velkommen til Benjamin Marker? Gætter jeg på, du hedder til efternavn. Det hedder du ikke. Bølle... Det er forkert. Bølle... Ja. Bølle... Ja. Bølle... Jeg ved det ikke. Båden er bare sjov, eller? Nej, okay. Benjamin. Okay. Benjamin. Hvad hedder du? Skal jeg selv sige det? Ja, for fanden. Velkommen. Nå ja, men jeg hedder Benjamin Bøllehus. Benjamin Bøllehus. Ja. Det er den nye tester på GameTest. I kan se hans første anmeldelse
i næste program, ikke? Måske. Jo, ikke? Jo, Hvad har du anmeldt, Benjamin? War Party. War Party, og hvad fanden er det? Det er noget lort. Frivilligt anmeldt War Party. Ja, frivilligt. Alt med noget lort. Okay. Ja. Har du frivilligt, altså... Frivilligt, som, ja. Som i Nicolaj, han stak det ned. Nej. Jeg skrev til Nicolaj, jeg sagde, hvad, skal jeg ikke tage det der War Party der? Jeg tog åbenbart The Bigger of Two Evils. Okay. Det andet der, det så faktisk meget sjovt ud. Hvad var det? Var det ikke Sanky Zero? Ja, det så faktisk ret grinerende ud. Det fortrød jeg lige efter, jeg havde skrevet det, eller så gik jeg ind og så en trailer på det der. Det var måske også lidt ustrategisk tilgang til det, men... Hvad så, Benjamin? Hvad så, mand? Kan du ikke fortælle noget om dig selv? Folk skal lære dig at kende. Hvad kan du? Ja, jeg kan droppe ud af mit studie. Har du droppet ud af dit studie? Ja, det har jeg. Nej, hvornår? I dag? Nej. 4 uger siden. What? Ja. Nå, ej, okay, det er da ked af at høre. Nej, men det skal du gøre. Var det var mig selv, der valgte det, kan man sige. Nå, hvad var det, du læste til journalist lige kortvarigt, eller hvad? Nej, jeg læste Japan Studio. Nå, ja, det er rigtigt. Ja, men du vil gerne lave noget med journalistik. Ja. Det er sådan, det er. Og jeg er faktisk lige kommet ind i dag. Er du det? Ja. Tillykke. Ja, tak. Hold da kæft. Fuck, hvor vildt, mand. Så nu har vi en... På journalisthøjskolen. Højskolen. Det er her. Okay. Ja. Det her. Det kunne være sjovt, hvis du havde sagt, at jeg bager på teknisk skole eller sådan et eller andet. Der. det er rigtig fedt. Ja. Det er sgu da sindssygt. Så nu, okay, så vi har faktisk en, der ved, hvad han laver iblandt os nu. Det betyder det jo ikke. Bare fordi jeg er kommet ind på den, så betyder det jo ikke, at jeg ved, hvad jeg laver. Det er ligesom det, jeg skal lære. Det er det, jeg skal bruge de næste 3 år på. Men det er fedt, fordi så kan du også lære os noget, fordi vi, altså... Vi ved jo ikke, hvad vi laver. Vi prøver bare, ikke? Altså. Tal for dig selv, Mathias. Okay, jeg ved ikke, hvad jeg laver. Jeg skriver... Han er også bare ydmyg lige nu. Han ved helt sikkert, hvad han laver. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Jeg skriver... eller mine anmeldelser, det laver jeg som tegninger. Og så er det sådan et... For eksempel med My Time at Porsche, så har jeg prøvet at tegne et hus og en sol og en glad mand. Og så var det min anmeldelse. Og så står jeg inde i studiet og kigger på det og tænker, hvad fanden tænkte jeg på i det øjeblik? På den anden side, et jødet... kors, eller hvad fanden det hedder, og nogle satanistiske symboler. Og så har jeg skrevet... I Time at Porsche. Er det stadig det, vi snakker om? Det er stadig My Time at Porsche. Og så, okay. Så må man bare improvisere, ikke? Altså, det er jo rigtigt... Men hvad får du så ud af det? Hvad udleder du af jødesymboler og... Jamen, det var så det, jeg endte jo med at give dig 3 stjerner, og det ved jeg ikke engang, om jeg skulle have haft, fordi jeg kan ikke huske det. Det var symbolerne, der trækte det op, eller hvad? De var så flot tegnet, at det er ligesom det, jeg plejer... Altså, jeg vurderer egentlig kun tegningen i det øjeblik, jeg står ind i studiet. Men er det ikke dig selv, der tegner den tegning? Jo, men ja, det kan jeg aldrig huske tilbage efter. Det er sådan, okay, det er lige meget, jeg får en masse medicin. Altså, jeg ved stadig ikke, hvordan du tilgår en anmeldelse. Nej, det må jeg for jeg er virkelig kommet ud på et sidespor nu. Jeg synes, Kaja skal have lov til at sige noget, inden jeg... Ej, det var lidt aggressivt. Men bøllehus, har du mange bøllehatte? Mathias, du snakker bare videre. Ja, okay. Jeg var jo... Du havde én chance. jeg var jo bøllehatstypen i høj grad. Måske mere end bøllehus, faktisk. Og hvad sker der for, at det er blevet populært igen? Du gør med bøllehat? Ja, det er mega dumt. Jeg hader det. Hvornår? Hvornår har det aldrig været ikke populært, tænker jeg? Ja. De gør vi laver ikke andet. Det er min familie. Det er den der nye musik, som de unge lytter til. Det der bøllemusik. Jeg ved ikke, hvor ung du er, Benjamin. Chili. Du hører til Chili. Jeg er ung. Men det er det, du laver her. Det er det der med bukserne. Buksen lige det nå. Der. Og, så og med sokkerne op og det hele. Det har været på mode længe. Det er kikset. Det siger jeg bare lige. jeg skal ikke forsøge at blande mig i, hvad der er på mode og hvad der ikke er på mode. Det er faktisk rigtigt. Det er en ting, vi overhovedet ikke har i tale, at du er 30 år yngre end Allan. Jeg kan snilt være hans søn. Ja, ingen problem. Men søn er ældre end dig. Nå ja. Jeg kunne næsten være hans barnebarn. Hvor gammel er du, Benjamin? Jeg er 22. 22? Jeg er 6 år ældre end dig. Fedt. Så han stillede dig et spørgsmål, så du kunne svare, så han kunne sige noget om sig selv. Hvad siger det om Mathias? Nej, jeg prøvede, jeg vil bare vise... Han er en ond satan. Jeg vil vise, at jeg kunne regne. Det var sådan set. Vil du vise, at du kunne regne? Jeg vil vise, at jeg kunne regne, for nu er du journaliststuderende og kender alle de vigtige mennesker, så skal man jo imponere dig på en eller anden måde, ikke? min hund har fået en lommeregner. Din hund har fået en lommeregner. Du glemte at sige, hvad du sagde var min. Min hund. Nå, din hund, okay. Ja, så den er bedre til matematik, end jeg er. Hvorfor har den fået? Hvordan? Okay. Ja, det bliver vi nødt til at spørge. Det handler overhovedet ikke om Days Gone længere, by the way. Okay. Kom, Kaja,
Kajas hund har fået en lommeregner, det bliver vi nødt til. Kan vi ikke lave sådan en breaker her, og så kommer sådan en jo. Breaking news? Spørgsmål. Jeg vil gerne have lov til at stille spørgsmål. Ja. Første ledende spørgsmål. Hvordan kan en hund bruge en lommeregner? Det er sådan et pivdyr. Sådan, hver gang hun trykker på den, så siger den et lyd, og så er der sådan et billede af en godbid. Så trykker hun på godbiden, og så står der, best day ever. Så basically, så men hvad har det med lommeregner at gøre? Ja, jeg tænker også. Det ligner en lommeregner. Men hun ved ikke, den lommeregner. Så hvad du siger, det er, hun har fået et pivdyr, og så piver hun med den tre gange, og så siger du, ej, hun kunne regne 2 plus 1 ud, eller hvad? Ja. Okay. Jeg tror, du tillægger den hund mere intelligens, end rent faktisk har. Tillægger den mere. Det går ikke sådan. Som alle andre hundeejere. Det er ikke karakteristisk for mig, men nu vil jeg prøve at få os tilbage på et spor her. Ja, okay. Benjamin, kan du ikke fortælle os lidt om, hvad det er for en slags spil, du godt kan du ikke fortælle os, hvad det er for en slags spil, du godt kan lide at spille? Jo. Om du har ingen yndlingsspil. Ja, et potentielt yndlingsspil. Ja. Et potentielt yndlingsspil. Jeg er ret vild med Witcher 3. Det synes jeg er meget fedt. Det er også godt. Det er et kongespil. Jeg tror, jeg giver den til Kaja. Men jeg må indrømme, at jeg har brugt mest tid på sådan nogle, altså League of Legends, det har jeg klart brugt mest tid på. Har du ikke spillet nogen spil med noget personlighed? Jeg vidste, at jeg ville få en lige bagefter. Jeg vil godt med det samme forsvare Benjamin og sige, League of Legends har masser af personlighed. Det har jeg også spillet, men så stoppede jeg igen som et fornuftigt menneske. Lad os høre Benjamins selvfølgelig. Er i League of Legends så? Altså lige nu? Eller det højeste du har. Diamond 2? Ja, sådan. Hvad er det? Diamant 2. Tak. Der er to sådan, niveauer over, hvor de professionelle begynder at spille. Okay. Så ud af sådan 30. Eller altså, det er bare sådan noget rank play, eller hvad? Ligesom. Altså, jeg kan kun forholde mig til Hearthstone. Det er ja, eneste, ja nå, det er præcis samme koncept. Så lad os sige, at Hearthstone måske svarer til at være 3, eller sådan noget. Okay. Kan du forholde dig til det? Det kan jeg godt. Okay, så er det sådan deroppe af. Det er ret sejt. Ja. Men er du e-sports competitive? Hearthstone har faktisk også været 5. Har du det? Ja. Nå. Klasse. Ja, okay, det er rimelig sejt. Jeg har 12 af mine højeste, men okay. Det er ikke så meget. Og det er ikke rigtigt. Du har været langt højere end det. Nej, 12 er på det højeste. Har jeg været højere end det? Ja, det var sådan 5, 4 eller, nej, 6 eller 7. Har jeg det? Ja. Det kan jeg ikke huske. Hvorfor kan jeg huske det, du ikke kan? Var det min Secret Mage deck? Ja, det tror jeg. Okay, det er rigtigt. Den var jeg meget... Sådan aggressive. Det var sådan et, det var totalt random, jeg lavede, fordi jeg vidste ikke, at der fandtes decks på nettet, så jeg lavede bare mit eget deck, og det var der ikke nogen, der fattede, fordi det bare brød med alt meta, så det blev den bare her sådan. Historie er ikke rigtig. Jeg fortalte dig, at du kunne topdeck, altså du kunne sådan finde de der ting, og så nettede du et deck, og så blev du rank 7. Det var inden det. Det deck, det var et amal, jeg havde lavet, som bare var sådan random secret sat sammen. Okay. Secret mates. Det var først efter det, fordi så begyndte det at gå op for mig, at man kunne lave de der crazy deck fra nettet. Du får den. Jeg giver dig den. Okay. Men så du vil sige, Witcher 3 var dit yndlingsspil? Altså ja, altså fordi at de fleste, ligesom Kaja reagerede, antager ikke sådan League of Legends og Hearthstone og sådan nogle som reelle spil. Det er fine spil, og de er gode spil, og det er godt, de er der. Det siger du kun fordi, at jeg... Nej. Jeg har selv spillet lortet, altså jeg kan også se det underholdende i det. Mm. Men hvad er din yndlingsgenre? Hvad tænder dig, når du sover og sådan noget? Spilmæssigt. Det vil jeg helst ikke udtale mig om. Altså, har du ikke en yndlingsgenre, hvor du bare tænker, jeg er så nice, når jeg spiller? Det er faktisk, jeg har det bare... Vent, lad os sige det. Vi kommer altså med et bud nu på. Okay. Hvad for en type, tror vi, Benjamin er? Nikolaj? Altså, spilmæssigt? Ja. Selvom du siger League of Legends, så tror jeg, du har brugt flere timer på FIFA. End på League of Legends. Okay. Jeg vil komme med et solidt bud på sådan noget Farmville. Hvad hedder det? Alt sådan noget microtransaction shit. Det var overhovedet ikke det rigtige, du sagde der, men det er fint. Jeg gættede faktisk lidt i samme retning på noget farming simulator, sådan en secret, det du spiller ned i en kælder, uden nogen ved det. Mm. Ja. Hvad er det rigtige svar? Jeg tror faktisk FIFA. Jeg havde helt glemt, FIFA eksisterede. Nå, okay. Jeg har spillet fodbold, siden jeg var 4, og så har jeg spillet alle FIFA'er siden da. Du spiller stadig? Basically. Du spiller fodbold nu? Ja. Okay, fuck man, vi skal have en fodboldturnering, så du kan se... Mine crazy football skills. De kalder mig crazy legs, fordi der er ikke nogen, der kan forudse, hvor mine ben bevæger sig ind. Det er fedt, at min venner hedder stankelben. Lidt af samme grund. Ja, okay. Nå, okay. Amen, okay. Fodboldspil, det har vi faktisk ikke rigtig nogen, der gør sig. Jo, Fyn og... Men det er også fucking kedeligt at anmelde FIFA, for det er det samme hvert år. Okay, det er vildt nok, du synes det. Det er du den første FIFA-spiller, jeg nogensinde har mødt, der siger. Det er det. Folk, der ikke siger det, lyver. Okay. Dem kan du godt slå i hovedet.
Altså, det var lidt mit, at det ved jeg ikke, det var bare lidt mit indtryk, at man, at det sådan lidt, ligesom folk, som virkelig dyrker Call of Duty, at det sådan, det er nok, at det er ikke kedeligt, men det er nok, no, det, der sker hvert år. Nå, altså, det er heller ikke, altså, problemet med FIFA og de fleste sportsspil, også NBA og NHL og sådan noget, hockey og basket. Ja, det ved jeg godt. Okay, fint nok. Det er jo, at de ved, at folk køber det hvert år, fordi folk, de hungrer altid efter at få det nye. Det er ligesom med iPhones, ikke? Folk skal have det nye. Ja. Så køber de et nyt spil hvert år, og så kan de bare lave minimale forbedringer. Altså bare sørge for, at vi laver to nye features hvert år, som folk kan sige, wow, fedt. Så bruger man 2 uger på at opdage det nye i godsøjne. Ja. Og så har man ligesom opdaget det nye i godsøjne. Så er det bare det samme spil. Ja, med det er rigtig nok. Faktisk så er det, der var et år i 1998, hvor der var NHL, og et spil, der hed Wayne Gretzky Hockey 98, som blev udgivet, som var lavet af 2 forskellige firmaer, men det var det nøjagtigt samme spil. Ja. Det synes jeg siger meget om de spil, der er. Ja, var, altså, men det gør det også. Altså, jeg kan nu meget godt lide FIFA, og jeg kan også godt lide FIFA 19, og jeg kan også godt se forskellene fra FIFA 19 til FIFA 18. Det er der er nogle mindre sådan, hvad er det, forskel på banen. Yeah. Og så er det med, når nu var de lavet det her journey, så er der jo også reelt content, om det så er godt eller skidt, som man jo så faktisk kan, undskyld mig, og man jo faktisk kan gå videre og så få noget nyt. Altså, ja, helt sikkert. Men det er bare i forhold til, at altså, der er mange, der diskuterer, om man egentlig bare burde at lave et. Altså, for eksempel fra FIFA 20 af, så bare de næste 3 år bare lave opdateringer, når den nye sæson starter, fordi det, der hovedsageligt sker, det er jo spillertransfer og sådan noget. Lidt og ligesom med Smash, trøjer, hvor de bare vil have et Smash-spil, hvor de tilføjer en ny karakter. Altså præcis, præcis. Og så bare lave et nyt spil hver 3. eller 4. år, og så rent faktisk lave nogle sådan game-breaking changes. Altså, jeg er faktisk også typen, der spiller FIFA, og jeg ved godt, at det tænker bare, wow, man, hun er mega vild til. Og det er jeg også. Nej, det er der ingen, der tænker. Men jeg synes jo, det vilde er, jeg synes stadigvæk, det er sjovt at købe en FIFA-spil en gang imellem, men det vilde er jo, at det er det samme som for 10 år siden. Ja. Altså, det er jo sindssygt. Men det er stadig fodbold. Det er ikke blevet til håndbold, det er pludselig ret. Det er ret vildt. Så vil det også blive et andet spil, kan man sige. Så hey, så vil det fortjene. Hvis det nu synes jeg, hvert år bare bliver en ny genre, sportsgren. Ja, håndbold-DLC, eller måske sådan noget, hvor man skulle renovere hjem. Vandpolo eller sådan noget fedt. Hvis man skulle renovere hjem, sådan, efter man havde spillet en kamp, så skulle man hjem og passe sit hus. Noget. Det vil jeg rigtig gerne se. Så det er faktisk mere sådan en Sims-version. Nej, du skal bare spille Golf Story, så. Nej, jeg har ikke spillet Golf Story endnu. Men det kunne være vildt. Det er jo præcis det jo. Du ved at spille golf, og så er du hjemme i dit hus. Det har jeg faktisk overvejet. Og sådan fokusere mere på sådan spillerdelen, hvordan det er rent faktisk at være professionel fodboldspiller. Det kunne være ret sejt. Sådan, så skal man også manage sådan liv uden på banen og sådan noget. Er du professionel fodboldspiller? Ja, ja. Det er okay. Derfor, jeg vil bare filme mit eget liv. Ja, okay. Og lave et spil på det. Jamen, det er fedt. Det skal vi lave en serie med her på GameTest. Jamen, okay, det er fedt. Du er en FIFA-nørd. Det er hermed stået fast. Jeg var simpelthen den eneste, der sådan reelt gættede på, hvilke genre han kunne lide. Må jeg få lov, have lov til at svare på spørgsmålet egentlig? Hvad? Okay, ja. Det er oprindeligt spørgsmål. Ja, det er fucking irriterende. Jeg har ikke spillet FIFA i et halvt år. Og det ved vi jo så begge to, at sidst vi talte sammen, så fortalte du mig, at du havde slettet FIFA, fordi du ikke kunne administrere det. Fordi du simpelthen havde et overforbrug af FIFA. Genau. Men det, jeg hørte dig sige, er, at du er interesseret i managementspil. Nej. Ikke rigtigt. Det var, det synes jeg også. Nej, jeg har bare gået med den her tanke, om det kunne være meget sjovt. Sådan, du skal prøve noget managementspil. Jeg har rigtig mange, jeg spiller. Altså, det der War Party der, som du kom ind og sagde sådan, det ser da meget sjovt ud. Det havde jeg. Fedt, det er en god start. Jeg skal nok finde det godt. Jeg har også noget med nogle hospitaler, også når man skal styre. Jeg gider ikke. Du skal bare, faktisk give Kaja spil en chance. Kaja, hun har en meget syret spilsmag, men det plejer at være ret godt, det hun finder. Så tag imod hendes anbefalinger. Så han bare, super. Ja, jeg er ikke overbevist. Nej. Ej, jeg skal nok give det en chance. Men er du, altså, action-spils-typen så i stedet? Er du ikke, altså, du har briller, og du er en dreng, og fodboldsko på, der må sgu være noget. Det her er ikke fodboldsko. Ja, det er sgu da sneaks. Men folk kan ikke se os nu, så det siger vi bare der. Ja, de synes, det er sneaks. Ja, jeg går rundt i fodboldstøvler. Ja. Var det det, du mener? Ja, ja, han sidder herinde med sine cargo-shorts og kæmpe gummistøvler og mega grimme frakke. Det er virkelig også. Vi bliver lige om fodboldstøvler. Ja, på den ene fod er der en fodboldstøvle, på den anden en gummistøvle. Så fucking dumt. Det er fashion. Typisk Benjamin. Det er derfor, jeg kommer ind, hvis jeg lige står i skolen. Hvad? Det er nemt. Jeg vil faktisk gerne høre, hvad det er for et spørgsmål, du gerne vil svare på, fordi jeg har fuldstændig mistet det i den her samtale. Ja. Jeg vil gerne bare have lov til at sige, hvilket spil, jeg godt kan lide. Okay, så kom med det. Benjamins top 10, nummer 1. Wow, top 10. Yes. Okay.
Okay, jeg skal lige tænke mig. Du foreslår det selv. FIFA 10, FIFA 11, FIFA 12. Okay, det var, hvor mange var det? Okay, ja. Kom med, kom med. Nummer 1. Ej, okay. Du kan ikke bare putte mig under spot. Men League of Legends. Nej. Men det er jo det, altså... Åh, jeg synes, det er så svært, det der med det bedste. Fordi er det det, man har brugt mest tid på? Eller er det det, der sådan har rørt en mest? Eller sådan givet en den bedste? Ja, ikke? Det sidste. Det sidste. Fint. Fordi så synes jeg, The Witcher 3, Horizon Zero Dawn... hvad fanden er det mere, jeg har spillet? Jeg kan slet ikke huske, hvad jeg har spillet. Jeg har kun spillet to spil. Nej, jeg synes nemlig ikke, Sekiro var så godt. Og så altså, ved godt, jeg var hård ved dig før, men det er også fantastiske spil, og det giver god mening, og der er god historie i det og sådan noget, så det er en god valg. Jeg synes også, Hollow Knight er sejt. Det er fucking godt. Det er også et godt spil. Det har jeg faktisk ikke spillet endnu. Det er ret svært, men du kan godt kunne lide det. Okay, og så kan man jo også sige Pokémon-genren. Det kan man ikke komme udenom. Jeg elsker Pokémon. Men... skal vi snakke om den nye Pokémon-film? Oh, ja, jeg tror også lige, vi skal ind og runde den bagefter. Ja, det bliver vi nødt til. Lad os lige lave top 10-listen færdig. Ja, åh, oh, fuck, jeg har kun nået 3. Du må godt cut corners, du behøver ikke at... Altså. Okay, nej, men jeg er jo regelret. Dit yndlings Pokémon-spil? Guld. Ej, er du sådan en? Nej, nice. Sorry. Jeg kan meget bedre lide Lugia end Ho-Ho. Godt. Lugia for the win. Ja, Lugia er fucking sej. No way. Men Crystal var også ret boss. Hvad med, du ved, de første? Jo. Det var han ikke født i. Jo, jeg var. Hey, stop. Må jeg komme med en kommentar til det? Pokémon Guld og Sølv er muligvis de bedste Pokémon-spil. Jeg er ret enig med dig. Fordi, det er fordi man kan nå tilbage til den gamle. Fordi det er de originale spil med sådan lige lidt raffinerede mekanikker. Og men du tager jo fejl. Og farver! Game Boy Color, hallo! Farverne er, hvad de er, men der er IV. Der er IV-systemer, der er, hvad hedder det, natur, og der er dreng-pige-pokémon, du kan breede, du kan power game. Følelsen af, første gang, du går ned af den lange gang, og vælger din første Pokémon. Hvor har du den fra? Nå jo, de første Pokémon-spil. Derfor, de fucking bedste Pokémon. Det kommer an på, hvor man har spillet. Nej. Men der putter du en følelse på spillet. Altså fuldstændig. Og følelser er vel det vigtigste i forhold til at vurdere, hvorfor der er det bedste spil for en. Det er vel også det, man har haft det sjovest med. Jeg har det også sjovt med en god følelse. Jeg spiller dem stadigvæk, de gamle. Det gør jeg også. Eller da jeg gik gymnasiet, men altså. Startede du med Pokémon Gold Silver, eller hvad? Nej, jeg havde, mine brødre havde rød og blå, og så fik jeg yellow. Det kom et år efter, eller sådan noget. Ja, det var fedt med Pikachu. Ja, lige præcis. Det fik jeg. Så det er det første, jeg har spillet. Og så tror jeg faktisk aldrig, jeg havde aldrig en Game Boy Color, for så købte jeg en Game Boy Advance. For den kom sådan kort tid efter. Og så købte jeg de der, jeg havde nok Ruby, tror jeg. Ja. Med Groudon. Ruby. Det er tredje generation. Ja. Der stod jeg af. Dem har jeg ikke spillet. Nej, det stod jeg også af. Det gad seriøst? Jeg ikke. Jeg tror, jeg spillede den Nuzlocke run i Ruby. Men ja, altså, jeg døde en af mine Pokémon, og så er sådan. Ja, okay. jeg blev bare teenager, og så var jeg sådan, nå, Pokémon. Og så var det for mainstream. Jeg spillede ikke så meget som teenager. Jeg havde lige sådan en kort periode, hvor jeg var mega edgy. Ikke, eller kort periode. Det er du stadig, ikke? Det er sgu ikke. Jeg havde en periode, hvor... Altså, med det hår der, kan man ikke være andet end lidt edgy. Jeg havde vildere hår på et tidspunkt, det kan jeg godt sige dig. Men vi skal til at runde af, så... okay. Jeg ved ikke, om vi skal runde af på den, men bare sådan for at opsummere. Benjamins yndlingsspil er ikke nødvendigvis League of Legends, FIFA og Hearthstone, men han godt lide den slags spil. Du kan også godt lide ting med substans. Ikke at, altså, med, lad mig sige narrativ substans, eller hvad hedder det, verdensbyggende substans. Jeg ved ikke, om du siger substans flere gange. Substans. Jeg er pjattet med substans. Præcis. Men altså, jeg vil også sige, at der er ikke nogen grund til at underkende multiplayer-spillene på den måde. Jeg synes også, League of Legends er et rigtig godt spil. Det er klart. Altså, jeg har klart haft langt flere short stunder med at sidde og fuck rundt med mine venner i League of Legends. Hvor vi bare har bygget alt muligt random. Eller jeg har gået alle mulige forskellige builds. Og sådan spillet en masse random champs. Og så bare... Leona, Taric, botlane. Det er crazy nok. Hvad siger de? Emo support! Pike, Thresh og Blitzcrank, botlane. Tre gange grab. Og vi vandt. Og klokken var 4 om natten. Timo support er ikke i orden, Kaja. Det er det eneste, jeg spiller. Eller? Det er ikke i orden. har du en afsluttende... jeg vil faktisk ikke give dig en afsluttende bemærkning, fordi du har bare bullshittet de sidste 20 minutter. Så det er ikke i orden. Han smiler meget. det var Game Toast for den her gang, og vi fik hørt noget fra den nyeste game tester, Benjamin Bøllehus. Tak fordi I lyttede med. Eller så med, hvis I så det på YouTube. Luk mund, Mathias.